så er vi kommet godt på plads her på Sluga Camping, og vejret det er jo enestående. Faktisk behøvede jeg ikke noget fortil lige nu, men der skal nok komme kulde og sne i løbet af den uge, jeg skal være her. Så jeg vælger alligevel at sætte fortællet op. Det er en rigtig god varmesluse at have. Og det er jo altså et suverænt vejr at gå og arbejde i. Vi går og hygger os lidt med det, og Mia og Mathias er i fuld gang med at bygge en snebar, som vi skal bruge lidt senere. Imens jeg lige pakker det her udstyr ud, så synes jeg lige, I derhjemme skal se, hvordan jeg egentlig er kommet herned. Køreturen ned til Camping Sluga, det er på ingen måde en besværlig køretur, men den er temmelig lang. Og derfor vil jeg anbefale, at du deler den over i 2 dage. Vi har gjort det, at vi har taget en overnatning lige syd for Kassel på vejen herned. Og det gør altså, at du får 2 meget behagelige køredage hele vejen ned til Camping Sluga. Som sagt, så er køreturen på ingen måde svær. Det er motorvej for, ja, på det meste af vejen. Det er først nede i Villak, at der er ca. 50 km op igennem dalen op til selve Hermagård, hvor Camping Sluga ligger. Og på den her tur, der har jeg et meget fornuftigt vogntog. Jeg har en rigtig god campingtrækker, en Subaru Outback her foran campingvognen. Og den trækker altså helt upåklageligt. Og det er altså meget rart, når man skal igennem Kasselbakkerne for eksempel. I det hele taget, så er det bare rart at have en rigtig god campingtrækker, fordi det gør, at når du skal køre så mange kilometer, som den her tur er, både ud og hjem, ja, så kan du altså slappe meget mere af, når du har en god campingtrækker. Og det må man sige, at Subaru Outbacken det er. Så efter en dejlig tur ned gennem Tyskland og Østrig, så ankommer vi til Camping Sluga, hvor vi skal have vores lille vinterhjem på plads. Det allerførste, jeg lægger ud, inden jeg går i gang, det er bolontæppet her. Det er syntetisk, det suger ikke noget vand, og der er nogle små huller i, der gør, at hvis der kommer vand ind i forteltet, så går det ligesom ned igennem tæppet. Det er ikke noget, du behøver som sådan at have med, men jeg synes, det er rigtig rart at have med, fordi på pladsen her, der er der sådan nogle ja, lidt grusagtige ude foran campingvognen. Og så sneen, den tør jo selvfølgelig også, så derfor så kan det blive meget, meget glat. Og det er altså rigtig godt. Og så tager tæppet også lige det værste skidt, så man ikke slipper en masse skidt med ind i campingvognen. Så på med tæppet. Det allerførste, jeg gør, når jeg skal sætte forteltet op, det er at lægge stængerne der, hvor jeg skal bruge den. Det er nemlig meget praktisk, når man står med selve teltduen, som kan være lidt tung, at stængerne ligger lige nøjagtigt der, hvor de skal være. Så er vi lige ved at være i mål. Det eneste, jeg mangler nu, det er lige at få de her 3 små fixonbeslag på teltet. Så kan vi rejse det. Jeg fristes næsten til at sige, at i takt med, at solen den er gået ned bag bjergene, så er forteltet kommet op. Det mangler lige nogle få justeringer. Og så mangler jeg selvfølgelig pløkkerne. Og pløkkerne, det er den helt store udfordring, når man er på vintercamping, fordi der er frost i jorden. Det vigtigste, det er at få plukket de 4 hjørner. Altså de 2 ind mod campingvognen og de 2 forreste. Kan du få pløkker i de 4 hjørner, ja, så kan du altså redde resten ved at smide sne på græskanten, så står det pænt fast. Det er selvfølgelig optimalt at pløkke hele vejen rundt, ligesom du gør, når du også er på sommercamping. Men hvis der er frost i jorden, så kan det altså være lidt af en udfordring. Så nu vil jeg starte med de 4 hjørner.